Nicoline, og velkommen. I dag skal vi lave noget, der passer sig særlig godt til påske. En lille karsemand, der kan stå i vinduet. Man skal bruge et glas, noget vat, noget karse, noget papir, lidt vand, en tus, noget klister eller dobbeltklæbende tape. Det første vi gør, det er, at vi tager noget vat og putter ned i vores glas. Trykker det godt ned og hælder lidt vand over. Så tager vi karsen. Sådan. Det næste vi så gør, det er, at vi laver nogle øjne, en næse og en mund. Jeg har valgt at gøre det i pap, man kan også sagtens gøre det i papir. Jeg klipper 2 øjne og tegner med en sort tus i midten. Så klipper jeg en lille næse. Og til sidst en mund. Det gør ikke noget, hvis det ikke bliver helt lige. Det vigtigste det er, at det bliver sjovt. Nu laver vi en glad karsemand. Man kunne også lave en, der var bange, overrasket, forskrækket, fjollet. Og så er det ellers bare med at få det limet fast eller tapet fast. Jeg bruger noget dobbeltklæbende tape, det synes jeg er det nemmeste. Og eftersom karsen jo kommer op her og ligesom danner noget hår, så er det en god idé lige at sætte ansigtet lidt længere nede. Og en rød glad mund, som vi sætter sådan lidt skævt. Så bliver han lidt sjov at se på. Og så er det med at sætte det i vinduet og vente et par dage, og så gror karsen op. Og I kan se en, jeg lavede for et par dage siden. Den ser sådan her ud. Og det var sådan set det. Super nemt, og man kan gøre det med ens børn. Og det ser rigtig festligt ud i vinduet til påske. Tak for i dag.